Teamgymlinjen på Ollerup er for alle. På Ollerup har vi de bedste faciliteter som erfarne instruktører inden for teamgym. Kendetegnet for linjen er et godt teamwork, måttespring, trampolinspring, rytmisk serie. Og ønsker du at dygtiggøre dig som gymnast inden for disciplinerne, så er dette en linje for dig. Teamgymlinjen på Ollerup er opdelt i 3 perioder. Første periode er basisperioden. Her går vi ind og arbejder med teknik og stil i spring samt rytme. Næst efter basisperioden kommer træningsperioden. Sidste periode er konkurrenceperioden. Her er synkronisering og perfektionering en vigtig del, og her stiller vi op til det nationale mesterskab i springrytme, DM. Fælles for de 3 perioder er, at vi ønsker at give eleverne redskaber til personlig dygtiggørelse og udvikling, samt at vi får et godt sammenhold på linjen.